Halløj gutter. I den her video vil jeg gerne vise jer 14 smokes på new, som vi kan bruge på 128 tick server. Til at starte med, der tager vi udgangspunkt i yard, hvor vi gerne vil have lagt en smoke wall, hvor vi smider 1'eren, 2'eren og 3'eren, for eventuelt at kunne krydse mod secret, eller for at kunne trække rotationer ud af CT-holdet. Den første smoke vi kaster, det er 1'eren. Og for at kaste 1'eren, der kan vi komme ind langs hegnet her. Så sigter vi på den første hegnspæl her, fra hjørnet og ud. Og så får den til at line op med pælen, I kan se ude i horisonten. Nu liner de op, så vil vi gerne sigte i højden af den ledning, der går på tværs her. Og vi holder crosshairet i den samme højde hele tiden. Og det er en run throw. Så løber vi indtil vi den streg her, eller ja, et sted mellem den streg og det her skilt. Det passerer vores point of view. Det er lidt afhængigt af, om det er 4-3 eller 16-9, vi spiller aspect ratio. Jeg har 4-3. Men ja, så løber vi, og så giver vi slip. Der. Den lander godt og vel i midten. Der er selvfølgelig mulighed for gaps i begge sider, afhængig af, hvordan man lige får kastet den. Men hovedpointen er, at en eventuelt AV-spiller ikke kan se, hvor mange der krydser. Hvis vi ved, de har et dårligt køb, så er det måske ret dumt at lave en smoke wall. Fordi at de potentielt vil push herhen Afrika med en MP9 eller et eller andet, og kunne se, hvor mange og tælle eller høre, hvor mange der løber igennem. Jeg har testet det med hensyn til timings, og det tager omtrent 12 sekunder for en CT at nå herhen fra spawn. Og T'erne kan altså nå om bag rød på 12 sekunder. Men så skal man måske også lige keep in mind, at T'erne skal nå at kaste 3 smokes. Hvor den ene selvfølgelig er rimelig hurtig, men de to andre, de kan altså ikke nå om bag rød. Den næste smoke vi gerne vil kaste, det er 2'eren, og den kan vi kaste her om bag ladet af vognen. Hvis vi finder venstre kant her af lastbilens kant, ja. Finder midten af den, så det, hvis vi croucher og holder W inde, så kan vi se, at vi begynder at skifte retning her omkring midten. Så ved vi, at vi har midten, så kan vi rejse os op igen. Finder vi venstre nederste hjørne af det højre vinduesparti, og så følger den op, og her er det måske lige værd at nævne, at jeg har crosshair længs 2. Så følger vi den op ind til højre hjørne af mit crosshair. Det passerer, eller er inde i den hvide streg her. Så følger den op her, og her, der kan vi jump throw. Det gør, at 2'eren den kommer til at ligge helt flush op ad rød. Så der er ikke mulighed for en eventuel CT-spiller kan se igennem her. Det kan I også se der. Og så skal den altså danne en smoke wall med 3'eren, som vi kaster herfra. Så vi kommer op flush langs væggen. Finder prikken på siloen her. Og så kører vi den ned her. Og igen, med crosshair length 3, der kan man måske bare lægge den op mod prikken her. Men med crosshair length 2, der giver den lige lidt ekstra afstand. Så refrow i 2'eren, og jump throw 3'eren. Og det gør, at smoke wallen er tæt mod rød, tæt på midten her, og tæt mod secret. Det næste vi vil bekymre os om, og prøve at løse, det er, at hvis CT-holdet eventuelt smider en molly, det sker tit i de højere elo på new. Hvis de smider en molly for at prøve at forhindre vores 2'er smoke, og derved skabe et gap mellem de to smokes, 2'eren og 3'eren, det kan vi selv gøre noget ved eventuelt selv at smide en molly, eller hvis vi ved, at de smider den, så kan vi komme herhen i stedet for og smide 2'eren. Så finder vi den første nedløbsrør her, og så det andet. Så lægger vi venstre side af vores crosser ind mod det andet, på den anden streg her rundt langs siloen. Så refrow vi lige molly, og jump throw smoken. Det gør, at smoke den lander perfekt, selvom der ligger en molly, og man kan altså ikke se mellem rød og smoken. Ja.
Og den kan selvfølgelig bruges sammen med træerne for at lave en god smoke wall. Vi kan selv kaste mollyen herover fra for eksempelvis, hvis vi sigter i bunden af den blå kasse her, og så jump throw mollyen. Så får vi en molly bag rød, og derved sikker på, at vi kan bruge træerne. Eller toeren sammen med. Det næste vi vil bekymre os om, det er el-smoke wallen her. Og der har jeg taget udgangspunkt i den el-smoke wall, som Astralis brugt under majoren. Den første smoke vi kaster, det er garagesmoken. Og den kan vi kaste fra samme sted, bare med et andet lineup. Vi kommer herover, så finder vi den hvide kant øverst på siloen her. Så kan vi se den grå firkant herover, hvis vi lægger vores crosshair lige til højre for den. Og så bare i midten af den hvide her, og så jump throw. Det gør, at vi får en garagesmoke, der ligger dybt herinde. En anelse mere til højre end til venstre, hvilket gør, at den er tæt herover. Men på grund af containeren her, så er den også tæt i den her side. Som regel sidder der en AV og holder her, og han bliver smukket af. Så pusher han selvfølgelig ikke igennem, men han er sindssyg. Men hvis der eventuelt sidder en AOG-spiller og holder main her, så kan han altså godt finde på at pushe igennem og holde main fra den her vinkel i stedet for. Så det skal man lige være opmærksom på, afhængig af hvad CT'erne har at købe. Sammen med garagesmoken, så skal vi have en smoke foran main til vores el-smoke wall. Og den, hvis vi trykker A og W ind her, så kommer vi ind og stok her. Så finder vi det mørke kryds herovre på væggen. Og hvis vi så lægger tappen af vores granat, når vi er crouched, ind i det kryds, som I kan se, jeg har den i nu. Lige der. Sådan der. Så rejser vi os op, trækker splinten og jump thrower. Så får vi en smoke, der bouncer oven på silo og 2 gange oven på main, for så at lande foran main. CT'erne kan presse ud bag smoken, og derved eventuelt hoppe herop. Men de kan stadigvæk ikke se secret, når vi får lagt nummer 2 smoke her, jo mindre de hopper helt herop. Og derved er det mere exposed. Smoken foran kreditkort, den kan vi kaste modsatte side af, hvor vi kaster træeren til smoke-rollen i yard. Og så kommer vi ind og stok her. Så finder vi den anden, eller den første af ringene rundt her, på øverst på siloen. Og sigter lige der, hvor den forsvinder om bag røret. Så kan vi lige refo den anden her, og jump throw den her, så vi kan se de 2 smokes, der ligger sammen her. Den bouncer altså oven på credit, og den er en smoke wall foran main her, og gør, at man heller ikke kan se noget fra kreditkort. Som regel vil en spiller i credit prøve at holde mod silo eventuelt, og eller måske prøve at hoppe op her for at få noget info. Så det er ret dumt at sende nogen hen over silo, når vi har el-smoke-wallen her. Det eneste, man sådan set skal være opmærksom på med el-smoke-wallen, det er, når, at man kan blive set for høj, hvis man prøver at krydse mod secret. Så el-smoke-wallen er mest til at lurk i yard og hive rotationer fra CT-holdet, og ikke så meget til at komme i secret. For at forhindre, at høj kan se noget, så kan vi smoke ham af, og det kan vi gøre op fra silo her. Hvis vi kommer ind i hjørnet ved rørene her, så vender vi os om, finder prikken her, følger den op til møtrikken, og så over til den højre møtrik. Så trækker vi splinten på granaten, og fortsætter op indtil min karakteres pegefinger og tommelfinger er på hver sin side af den prik. Og så venstre klikker vi egentlig bare. I kan lige se den med det store crosshair her, hvis I eventuelt ikke har samme view model og har brug for at line op med noget andet. Men ja, den skærer lige igennem samlingen her, og det er nok egentlig det, man sådan umiddelbart kan bruge mest til at line op med, udover view model. Så venstre klikker man bare. Så lander den på resten i høj her, og bouncer mod væggen. Og som I kan se, så skal den hellere lidt for meget til venstre end til højre. Men der er ikke så meget at give af. Men det tvinger ham altså ned bag AC her eventuelt.
Og der kan han ikke se hen over smoke-rullen. Jo mindre han går helt herude på spidsen, og så dobbeltscoper med en AV mod Secret, så kan han måske lige ind noget, men der er han så mindst lige så udsat selv. Det næste, vi vil smoke, det er main. Og main, hvis vi stiller os om bag kasserne her, hvor vi altså er safe fra garagen, så kan vi se der, hvor de to, den kasse her og den kasse her, der hvor de mødes, det er lige her. Så finder vi prikken på væggen her, og følger den op i højden af kablerne her. Sådan der. Og så løber vi bare, og så slipper vi smoken lige før vi rammer kassen. Sådan der. Så lander smoken perfekt i main. Og det kan vi eventuelt bruge til at wrap mod høj. Det næste vi vil smoke, det er credit. Og credit den kan smokes herfra. Hvis man kommer ind i hjørnet her, så finder vi samlingen der. Aimer til højre for den samling. Over mod den næste mørkegrå område. Lige der hvor den sker med den hvide streg her, så følger vi den op i højden af den samling herover. Så den er altså lidt tricky, hvis man ikke har et bind til et stort crosshair. Men I kan se, man kan godt få den nogenlunde ved at sjuste den. Men den, ja, det kræver en, der måske lige har et toggle der. Så kan vi jump throw den. Og det gør altså, at man kan sende en spiller hen over siloen, som kan droppe ned i main, uden at blive set fra ham, der spiller AV her. Han kan se venstre side af silo, og han kan se tæt her, hvis de dropper her. Som I kan også se der er gap. Men hvis man bare dropper ned i det her hjørne af siloen, og så krydser over den her vej, så har han altså ikke nær så meget at reagere på. Og så hvis man lige kunne finde ud af at surfe henover her, så kunne man altså rimelig hurtigt komme ned i main, uden at blive set. Ja. Det næste vi vil smoke, det er main indenfor. Og main indenfor, den kan vi smoke, når vi kommer op ad stigen her. Så skal vi lige have smadret glasset selvfølgelig. Og det er det bagerste glas. Så det er lidt tricky at smadre. Fordi vi har de forreste her, de er rimelig nemme. Men vi vil gerne have ødelagt den, der er over bag den her. Det kan vi gøre med en nade, hvis vi sigter langs venstre side af den her. Og så op i højden af den der. Sådan her. Og så venstre klikker. Så springer begge glas derover og det venstre glas herover. Og det her glas, det skal vi bruge senere til højsmoken. Så finder vi gelænderet her, og tager den tredje stolpe her. Så vender vi os om, og finder logoet her på væggen. Der hvor de to hvide streger, de skærer. Der sigter vi, og så sigter vi op, indtil tommelfingeren af min karakter er i højden med den blå streg der. Toppen af den blå streg. Så vi kan se sådan der. Ja, og der kan I se den med det store crosshair. Så venstre klikker man, og så bouncer den af på væggen her, og lander perfekt ned i main der. Det eneste problem, det er, hvis der er en spiller, der presser ud bag smoken her, og holder den her vinkel eventuelt. Det kan man afhjælpe med en molly mod venten. Vi kan se venten der, så den er cirka her. Og så kan vi altså brænde bag smoken der. Eventuelt kan man også kaste lidt mere til venstre, så den popper her. Og derved brænder den på begge sider. Både bag vent, fake vent, men også bag smoken. Det næste jeg vil vise, det er en høj smoke. Og høj, den kan vi smoke op fra silo her, ligesom før. Nu er det bare den indvendige side, vi vil smoke aside. Så vi kommer op på højre side af samlingen her på røret. Vender os om, finder stolpen her, der supporter røret. Og så finder den lille beam her, eller hvad man kan kalde den, der er med til at supporte røret. Sigter lige i midten af den, og så bare venstre klikker.
Så ryger den lige ned gennem den rude, vi smadrede. Og lander perfekt i høj. Ja. Det næste, vi vil smoke, det er eventuelt til en retake, men det kan også bruges til at holde A-side, hvis vi har en support-spiller, eller en spiller bare, der står i høj generelt, med en smoke til overs. Så kan han gå ind mellem stolpen her, og kassen her. Sådan der. Og så kan han sigte i højden af den lampe der, og så i højre side af lampen. Vi kan tage udgangspunkt i baggrunden her. Der kan vi se ruderne. Så hvis man sigter på højre rude i højden af lampen, og så venstre klikker, så ryger den direkte ned i hot og bouncer af på karmen der og lander perfekt. Og der er altså ikke mulighed for at pushe igennem og udnytte smoken, så den ligger lige som den skal. Den kan man, og det gode ved den her smoke er, at man står samme sted, så man kan kaste retake flashen her, hvis man sigter i bunden af her ben. Ja, så bouncer den ned og popper en del af de almindelige vinkler her. Så det er i hvert fald godt til retake af. For så at smoke squeaky, det virker bedst, hvis døren er sprunget eller åben. Og venten eventuelt er sprunget. Det er den i de fleste tilfælde, men det virker faktisk også uden. Så man holder W og A ind, indtil man kommer flush ind mod den væg her. Og så sigter vi i bunden af venten. Lad os sige, den ikke var smadret, så er det bare i bunden i midten. Men det er samme sted som nederste venstre hjørne af stigen. Godt og vel. Og så jump throw. Hvis det var på 64 tick, så er det øverste højre hjørne. Og så vil den også ryge ind i squeaky. Det kan altså bruges til at hjælpe mainspilleren, så han ikke behøver at holde den vinkel. Og en spiller oven på hot kan også afhjælpes ved, at han ikke er exposed. Ja, det var sådan set det. Det var de 14 smokes, jeg ville vise. De resterende smokes på Nuke er hovedsageligt venstre klik smokes, for eksempel som glaive smoken ude i yard, eller one way smokes til secret, og eller ja, rampe smokes osv. Ja, det var det. Tak fordi I så med.